Næs, drøk om det, så pus, næs. Vi har fået snot på gulvet. Så klokken er lige blevet 9 nu. Jeg lavede en engelsk video på 7 kvarter næsten. Og det skal jeg købe hele tiden. Jeg købte køkkenrulle hele tiden. Affaldsposen er fyldt igen. Så jeg sov alt for sent igen. Så klokken efter slukkede min computer kl. 1:30. Så hvis jeg bliver så sent færdig med det her. Jeg stoppede klokken 11 der med at læse i det der Torup eller Mosebørn. Så skal jeg først uploade, og så lukke den anden computer nede inden 12 midnat. Og så lige glo nyheder lidt YouTube. Så går det altså hurtigt over en time med det. Så med mine YouTube-penge er kommet, men jeg skulle bruge et skarpt beløb til noget privat, desværre. Så nu har jeg fået betalt. Så der er stadig lidt penge tilbage, men gemmer bare i banken, fordi der er også en masse regninger, der skal betales næste uge. Så, men der sker noget nu. Der sker lidt nu, og de næste par måneder er det gode, altså. Fordi jeg har jo næsten 500 kroner mere om måneden. Og jeg lavede min engelske video, siger på den, jeg skal bare fortsætte sådan her. Bare 200 dage mere. Så jeg gider altså ikke gøre, jeg lige lavede på dansk. Jeg lige lavede sådan noget video hver morgen, hvor jeg tæller ned 20 dage. Jeg gider altså ikke begynde at lave sådan en video på dansk 200 dage sted. Det gør jeg så på engelsk. Nej, det er bare 200 dage, cirka 7 måneder der. 7 betalinger af det der. Jamen så er min gæld afdrag faldet under 2.000 om måneden. 7 måneder der. Sådan nede her til oktober, når det faldet her. Så min gæld, så er der så også 7 afdrag mere på den der shopkredit. Det er jo så set kun 1.400 om måneden cirka, gælden går ned. Men det er altså også meget, 1.400 gange 7. Det er altså næste 10.000. Så er den der gælden på den der shopkredit, der faldet 10.000 om 200 dage der. Ja, det er 1.700, men det er fordi det er med gebyr. Så der er de der lidt over 1.700, fordi der kan byre næsten 300. 1.700, men altså selve, hvad jeg betaler, det er 1.400 måneder jo. Så bare 200 dage. Men jeg gider sagt, jeg gider ikke at lave en video der. Noget med, der er 200 dage til, det gør jeg jo allerede nu, den her. Jeg gider ikke at lave sådan en video på dansk, hvor jeg tæller 200 dage ned. Mit liv er altså, det er lidt kedeligt i forvejen. Så det gør jeg så på engelsk. Så det er så torsdag i dag, det var så i dag. Min YouTube-penge skulle have kommet i dag, men de kom så i går. Så det er i orden. Jeg fik bare ikke så mange penge ud af det selv, desværre, fordi jeg skulle bruge et større beløb til sådan noget privat. Men det skal jeg så næste februar. Så skal jeg fat i min førtidspension. Onsdag, og så betaler vi lige det hele. Og så skulle jeg omkring 3.000 tilbage. Det der, den der kasse, det der er stort set tom, så lad os smide det ud. Den der kasse, det der nummer 2 er tom. Men jeg har så lidt penge på min bankbog nu. Nej, ikke på mit bankbøger. Man bruger ikke bankbøger, men det gjorde man da jeg var
teenager havde man sådan nogle papir, eller bank der. Det gjorde man omkring 1980. Der havde man sådan nogle bankbøger i papir. Hvis man satte 20 kroner ind, så printede de. Du kunne man se på bogen, hvor mange penge der stod. Så havde man sådan lidt papirkort, så afleverede man det til banken, så satte man 100 kroner ind. Og så tog så printede de ned, så kunne man se, sat 100 kroner ind den dato. Og så stod der i alt 300 kroner. Så havde man sådan lidt papirbankbog i sådan en plastikholder. Så kunne man sidde og kigge, hvor mange penge man havde på sin bankbog. Men det var så dengang folk brugte kontanter, der havde de så hver måned hævede folk kontakter og så. Folk havde kontakter i deres pung og så. Så det kan jeg også godt bedst lige at have. Jeg kan godt lige at have et par 1000 kroner på. Det er altså også godt at have. Hvis nu de der pengeautomater eller betalingssystemet stopper med at virke så. Det kan godt være, at folk har en masse penge i banken, men hvis de ikke har adgang til deres penge i banken, så har man altså kun de penge, man har på sig. Hvis du står i udlandet, altså, og det kan godt være, at du har 100.000 hjemme på din bankkonto, men du mister dit betalingskort, eller de lukker, eller sådan noget, så har du kun altså de penge, du har i din pung, så det er altså en god idé. God idé, når man rejser, at have 1.000 euro på sig, eller sådan noget. Hvis man rejser i Europa, skal man i hvert fald have over 1000 euro på sig i kontanter. Så man kan komme hjem på en eller anden måde. Hvis ens kreditkort lukker eller sådan. Så jeg tænkte på lige at gå på min, men det gør jeg så på engelsk. Jeg laver sådan en day one og 200 dage. Jeg gider så ikke på dansk nu. Vi lever altså rimelig kedeligt forvejen. Men det er det, der skal til. Jeg skal til at bare betale ned på min gæld 7 måneder. Tænk på, at jeg vil pakke det her bestik ned senere i dag. Vi har en morgenbolle, men jeg vil gerne lige vågne. Så man sådan set, jeg vil gerne lige skal på min netbank, lige uploade det her, så jeg på min netbank. Jeg skal se, om jeg kan renskrive mit budget, om jeg kan se, hvad jeg skal betale. Så er jeg jo spændt på, hvor meget. Jeg tror ikke, den kommer til at falde. Kommer måske til at falde 70 kroner eller sådan. Så, men nu er den jo tom, den kasker de. Så kan ikke købe noget, fordi de der lidt penge er tilbage af YouTube-penge, skal også gemmes til mine regninger og sådan. Så det bliver bare noget med at betale gæld, om at komme i gang med mine diæt. Så jeg vil gerne lige uploade det her, så vil jeg på min netbank, jeg vil godt lige prøve at se, om jeg kan se mine betalinger på februar. Hvis jeg kan det, så vil jeg lave en ny video, så vil jeg lige renskrive mit budget, og så lave et nyt video.